Eli. Jesper. Jesper, kan du lige tage tingene frem? Just. Naturligvis. Vent lidt. Den der her. Er du sikker, du har lagt den på rigtige pladser? Ja. Jeg kunne huske det, fordi jeg lavede snat. Kan du ikke se det? Den rører det. Ja, du har skrevet til os ind på mailen, at du skal blive lidt klogere. Ja, godt. Ja. Så det er den gode, og det er den dårlige. Så værsgo, tage den gode. Ja. Er du færdig med at tykke? Jeg har lige spist. Jeg har lige skudt min kone! Så skud dig selv! Okay. Hvad er det for en navn, der kom her? Han ligner lidt dig. Okay. Nu, jeg tror i morgen i matematikprøven, du får 100. 100. Så har jeg en matematiktest. Kom i gang. Er det ved tid? Ja, nej. Ja. Lars, du får 12. Ali, du får 0-0. Og Lars, gå lige ud. Hvordan fanden kan du få 0-0? Hvordan kan det være, at jeg har fået 0-0? Jeg skal få over 12 faktisk. Hvad har psykologen givet dig? Jeg ved ikke, piller. Hvilken piller? God eller dårlig? Der var en, der blev... God eller dårlig? Jeg ved ikke, der var en, der blev... Hvem var det? Du er hvad? Du er 0! Hvorfor? Fordi du har gået fra en forkert spiller til en dreng! Kom med!